Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille nogle games, forhåbentlig. Ja, der er ikke så meget andet at sige. Ny sæson, det kommer nok, når I ser den her video på dagen. Og der er vel også nogle teaser. Ja, man kan kun se den ene her endnu. Men jeg har set de andre på Twitter. Der er sådan en Trident, var der et billede af. Og så var der et billede af en eller anden dykker, astronaut ting, lignede det. Og så nu er der et billede af sådan en eller anden fort. Ja, spændende. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget, men i dag skal vi bare spille lidt, lege lidt med stormen forhåbentlig. Ja. Ja, lad os komme i gang. 50 med ikke flere mats. Men drøm. Ja. Åh nej. Crashpad. What? Så der er nok crashpad. Jolle, spiller. Underflåret. For der er ikke meget vand over dig, faktisk. Nej. Ellers så er der... Så meget vand der over mig. Nu kan jeg lige... der, prøv at se en pickaxe. Ui. Ja. Den har jeg selv fanget. Ja, der er ikke meget... Nej. Hvordan fungerer det der nye storm? Eller så fandt de nogensinde ud af det i går? Jeg svømmer man bare rundt og hygger sig. Ja, du kan godt kalde det at hygge sig. Og bliver skudt ud. Ja. Ja, sådan på den nye sæson. Ind på Twitter, der er sådan kommet en masse billeder. Nå, jeg har ikke fulgt med. Hvornår starter? I morgen. Den nye sæson i morgen? Ja. Allerede? Yes. Åh, luksus, mand. Ja. Jeg troede, du skulle gå en uge endnu. Nej. Okay. Eller det, vi kan selvfølgelig aldrig sige med sikkerhed, fordi de kan jo... Altså, de skriver sådan den 17. i 6. sådan på alle billederne, så jeg går ud fra, at det... Det stod der også inde på, da man loggede ind, så stod der den 17. Ja. Hvem mindre der skal eller anden gigabug, eller andet ikke virker. Ja. Man kan både gøre det med en helikopter en båd, ikke? Jo, men jeg kan ikke se på... Ja, dansk. Jeg kan ikke se præcis, hvordan man gør det. Det er noget, man skal gå ind i en båd, ud i stormen, eller sådan noget, hvordan det fungerer. Det tror jeg. Åh, oh, der røg. Wait. Røg jeg ikke på den, og så røg jeg den igen. Super. Yeah, fuck. Du er også langsom, når du er oppe. Så du skal holde dig tættere på zonen. Okay, okay, kom på. Hvad sker der? Er mit spilbox? Sådan der. Okay. Jeg spammer jer, der skal ingenting. Så man kan gøre det i helikopter. Så skal man bare... Vi skal jo op og flyve. Der er en, der er lige der. Open up! Det var dig. Bæ, slå! Hvorfor kunne folk skyde på Jesper, så på Vimse? Bare hvor næste? De løber meget spredt. Den har jeg også bindet. Hvordan? Jeg tænkte, det var perfekt. Name! Yes! Hvordan rammer det der ikke? Dommer. Okay. Checker i. Nej, der er en, der lå hernede. Jeg mærker ikke, at jeg kan spille. Yes. Så kønne. Benet om det. Ja, ham. Nugget. Så må det næsten være nu, ikke? Jo. Oh. Eller når solen lige lukker, altså. Ja. Ja. Okay, damning. Vi havde nogen, der var en big box. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan man gør. Men hvad skal vi? Vi skal... Så man parkerer bare båden, yep. Tror jeg, og så går man ind. Og så hopper man bare ind i båden. Ja. Så hopper man ud. Tror jeg. Sådan der. I am flying! What? Jeg er tættere på. Oh, går den for langt ind? Skal... Så parker båden der, Bimse. Så gå ind i... No. Nej, den båden. Nej. Okay, der er en båd mere. Okay. Den skal ikke, ind i stormen. Fly on the wings of love. Okay, så man skal gå ind i stormen, og så sætte sig ind i båden. Fly. Ja. Og så gå ud af den igen med det samme. Ja. Yeah. Lige præcis. Wait, what? Kan man ikke godt poppe en flopper? Nej, jeg tror ikke. Ja, to floppers for mig, det kan jeg ikke. Men man kan så, hvis man rammer kanten af stormen eller zonen. Nej, hvorfor kan jeg høre en RPG? Jeg prøvede ligesom, om den kan... Jeg tror ikke, den kan ramme... Nå. Nej, det kigger. Vi kan ikke se ned, kan vi det? Nej. Nej. Når man kan den, og stormen, så falder man ned igen, så mister man effekten.
Så det du siger, det er, at jeg skulle måske have et par crash pads med op. Kom nu! Nej, det var så close! Goodbye. Okay, jeg skal ramme en på vej ned så. Sjovt, jeg så. Åh, den helikopter, den kan det ikke give. Jamen, jeg fyrer bare lige 100 no-scopes af her, altså. Jeg er 1000 meter oppe. Jeg er nede nu. Hvordan kan der være så mange tilbage? Han er på vej op. Ej, der må være andre. Han er på vej op henne nordvest. Oh shit. Jeg nåede skubber på vejen. Der må være så mange andre, fordi der er 17 tilbage. Altså, jeg kan ikke se andre helt oppe. Det var sådan, jeg har. Der er 2 tilbage. Angrib! Er det dem, der står nu? Ham den ene er her på mig. Der er 2 tilbage. Gør til en, Bim, så bare bor derinde. Oh, what? Vinder 1100 meter over mappet. What? What? Lang bomb kønne. Ja. Holy shit. Her hygger jeg mig rigtig fint. Du kan ikke se, hvad der foregår nede, kan du det? Nej, jeg skulle heavy sniper. Så tror jeg, man heavy sniper håb på et eller andet. Det ramte ikke. Ja. Ja. Hvor meget fart vi kan få på. På vej ind. Nå, ej, man hurtigere jo længere ude, man er. Ja. Okay, det skal vi. Okay, vi har contestet af et bothold. Okay. Er der en, der er C4 allerede? Ja. Jeg har bare fundet godt i mit hus. Ja, jeg kigger på ham nu faktisk. Jeg kan godt se, om han er faktisk meget sød. Men hvordan er en bot havde gjort? Det havde en bot nok gjort. Ja. Ja, præcis, ikke? Jo. Vi skal den her vej, kan du? Okay. Og vi skal ud her. Der er lige et badekar i vejen også. Sådan. Ja, og så er der skilt i vejen og en postkasse. Ja, der er også en hæk. Det er en busk, Bimpe. Ej, det er måske også en hæk. Ja, jeg tjekker i. Det her, det har en bot gjort. Det er rigtigt. Og så lige en mere. Lige en mere. Og så lige ligger en uge. Ja. Det er sådan, at ikke har fået noget, der ligner på. Vi skal den her vej igen. Her er den her. Okay. Ja, de fighter deroppe. Jamen så bot, de rammer jo heller ingenting. Jamen han har lidt en tag. Det er jo det gør jeg ikke alligevel. Det er okay. Hvorfor? Jeg lige vil have den der. Hej, ikke det mødt. Hvad skal vi lave alt? Åh, nå! Ej! Nu er der kun botten tilbage, Bimse. Hvad skal vi gøre? Åh, nej. Han vil fans det. Vi skal lige have Sarkis kort også. Nej, okay, jeg har den her. Sådan. Okay, tag den der bare afsted, du. Nej, pom. Jeg sagde så bare observere. Jeg stod bare og kiggede på det hele. Det er lidt sjovt. What? Jeg er mega fast. Hvorfor er du fast? Fordi man miner rigtig hurtigt det mål der, åbenbart. Miner hurtigt den eneste gang, der er noget, man ikke kan smadre. Nej, hvis det ikke man gør det ved mål, men det er rigtig nok, man kan score mål, så det giver god mening, at den ikke går i stykker. Og der er big shield. Jeg tror, han tog begge grunde af, at jeg tager grød i svin. Så får du lige en grøn af jer mere her, værsgo. Har du shotgun og AR-skud? Der tager 2 mand i busken. Der tager 3 mand i busken. Den ene er bare... Ja, jeg har nok en. Den ene er nok... Ingen gang sikker på, at du har med at prøve at skyde efter kontaktlum. Nej, der er en helt lov. Også nok. Tak, herovre ved mig er der en, der er væk lov. Jeg har muligvis lige fejl med en af dem her. Ja, kæft ind. Han er skaldet. Han er skaldet. Fint nok. Han er lige over dig. Han er faldet. Over dig, langt ned. Oj, kom igen, mate. Hush, det var... Hush. Hvor er den anden? Jeg føler sådan muligt sammen. Jeg dræbte det. Jeg maler det. En, der kommer op. Hvorfor? Han er ikke død. Han er ikke død. Han har 1 HP her mere. Jeg tror, han var død, så godt med at skyde. Det var... Ja... Ej, det var min overhild. Jeg har ikke nogen shotgun. Jeg ved ikke, om det er en god bødefejl. Eller, det ved jeg. Jeg ved, det er en dårlig bødefejl. Der er en Omega hernede med 1 HP, Jesper. Ikke på healing, når man falder. Nej. Det var sjovt, hvis de går op, og så er de bare allerede op, de to andre. Så sidder de bare hygger helt over. Oj, Bimsen bliver ramt! Åh nej. Hvad er der sket i zonen? Det kommer ikke til at ske.
Okay, jeg gamer mig. Åh, de sniper også! Pøbsen er også tæt på at blive sniped. Nej, hvis det er en lille heavy sniper, så har du 2 HP. Åh, oh, true. Hvordan er det egentlig, at jeg skal ramme det 3 der? Så jeg skal lidt op, der er nogle skud. Gør det. Her, hent! Nej, det er alt for tidligt, det der. Kom her, kom her. Hopper. Tag dem. Yes! Min skud er ikke engang tæt på at ramme. Jeg bare først. Eller have døren i sådan en bøgdom. Under mig. Jeg troede lige, det var dig, Saki, der ramte, du stod snipe. Ej. Så røg han ned af den der. Brug ikke. Den ene, der nokker, han ligger der. Den anden, han er under mig. Jeg skal være ærlig. Jeg er ikke sikker på, at jeg kommer... Jeg ved ikke, hvor jeg skal være zone. Ja, jeg tror stadig. Nej. Jesper, han er ude at svømme. Oh nej. Men han er floppers, så er han Gucci. Jeg skal over om minikon, så han ikke har mats. Åh! Oh. Oj! Oh, what? Åh, oh, det skal prøves igen. Okay. Jeg rammer det her. Lunser du ud? Ja, så ruger han bare ned igen. Yeah. Fuck, der er fart på, mand. Holy shit. Nej, nu skyder han Lawrence. Jeg har en til Lawrence. Jeg har den. Hej. Okay, jeg ridser ind. Jesper, hvorhen er han? Jeg er nu i 270 meter. Ej, det er også træls, at du... Nej, jeg har ingen... Hvorhen er han? Jeg vil nu-skubber. Han er lige over mig. Ej! Han er lige her hvor... Ej, det der... Ej, hvis der var flere launch, det kunne være... Ej, han kommer ud, hun ind! Det er pis hammerende farligt, det du har gang i, det der, mate. Der har jeg ikke mere liv. Det kan jeg ikke, kan man... What? Hvad sker der? Hvor er han? Jeg tror han svømmer rundt lidt af en sted. Der! Ah. Ja. Holy moly! Okay, jeg skal ud for de vandsounds her. Det er, hvis man hopper på en launch ud i storm, uden at bruge sin vildfløj, og så flyver ind, så har man rigtig meget fart på, og man tager ikke forløbet. Det er sjovt. Du fik shotes. Vi sætter Jesper død. Ja. Har han mat? Nej. Jeg har 50. Jeg har 90. Okay, er vi langt ikke fra? Se, det er jeg ved ind! Det var måske mig, der kunne blive sættet. Jeg satte den ved. Jeg er nede nogen eller sådan et eller andet. Det var mig, der satte den derfor. Han. Nu har jeg ikke flere mads. Jeg har ikke flere mads. Se, jeg er bedre end alle de andre. Godt, Pepsi. Vi har også masser af liv i den her. Kan vi nu op over? Er nogen, der har været med? Vi er over. Okay, så byg for. Holy shit, vi er bad fucking. Hvad mener du? Hvad er de her crash pads eller nogen der? Thank you. Okay, vi er umiddelbart ikke så meget liv. Men... Nej. Vi kan måske få lidt fart på. Der. Jeg har 3 stykker på. Jeg venter med at tage dem, så jeg lige har vundet en bandage. Et skal tage vi. Et. Hold det går godt her. Vent. What? Der er et bjerg over. Skal vi bare gå nu, eller hvad? Nej, jeg har 17 bandage. Okay, så jeg kan godt have nogle af dem. Og så får det som den allerede tænker for 2 måneder. Det kommer til at være lige ligegyldigt, den næste zone der er jo. Om man bliver tænker længere. Ja, vi skal bare i afsted så. Jeg prøver. Ja. Så join up. Go. Send os! Der er ikke meget bare. Vi er så døde. Ja, hvad er det her for noget? Hvem kom med idéen? Hvordan får man mere fart på? Jeg callede det nok. Jo, det går hurtigere nu. Nu kommer farten. Kom nu, fart! Okay, vi kommer. Okay, ja, vi er ikke død. Åh nej. Crash pads. Åh, masser af fart på. Åh, oh, ja. Okay. Men jeg samler ikke nogen op. Det er godt, du byder alle os andre bømse. Okay, så det er ikke jo længere ude, man er. Det er jo længere tid, man er derinde, jo mere fart får. Så skal jeg bare have lidt mats. Mange mats. Godt, jeg er gang i. Ja. Jeg har 200 mats, hvad er du? Jeg har 130. Ja, okay, så er vi... Vi stakker det samme, så den er vundet. Go! Jeg første en. Han er skaldet. Gingerbread. Han er nok... Han bygger op. Kæft en strategi, vi er ude i her. Er det stadig liv? Der er vist en. Åh, jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg er ud af. Jeg er lige. Åh, jeg glemmer at... Nå, der er 2.
Er der nogen job i toppen? Det er busk. Dum busk. Han er lethed, han er død. Åh, oh, pludselig mange mats. Ah, han har mats. Nice. En nede med sniper. Jeg kan se et lort på nogle steder her. Hvorfor kan man ikke det? Hvad kan man det? Men der er en mere derhen. De fighter henne. Næh. Så mig. Min minigun den gjorde ikke så meget damage. Åh, oh, fuck. Ah, det er en dead. Masser af mats eller noget, og en drøm. Og masser af liv også, og... Ja, der skal snipes. Og 200 pumpes. Eller det, ja. Der er i hvert fald launchpad. Næh. Jeg tror bare alt ender på den faktisk. Jeg tror lidt der kommer sådan vandpistoler i morgen. Det er så sgu de skader os. Ja ja, selvfølgelig. Ja ja. Men det skal bare ikke skade sådan meget. Bare sådan en lol. Det skal være AR. Så kunne bare kunne blinde folk. Oh, det kunne også være fedt. Så de sådan fik bobler på skærmen, så man ikke kunne se sig der. Hov. Han er nok. Han har brugt launchpad. Oh, oh, oh. Ja, hvorfor ender jeg altid ind i den? Ej, det gør det. Nej, det er den. Ja, det er også klubber. Jeg vil ikke ud af... Ja, du er også inde i en. Han er meget stilt, ham der... Han bruger launchpad, det gør han ikke. I har brugt to launchpads. Bitches. Det er vores. Og jeg stikker af en helikopter. Han er hvid. What the fuck? Han skal ikke komme væk. Det gad han mig ikke, han skulle væk. Oh, det var et ulækkert snipe, det der. Yes. Om vi har en domgang. Nu er der bare lige. Brickvæggen. Ja. 3, 2, 1, 2. Nu. Hvad er ved? Og videre, videre. Hvor er de? Og der er en nede. Nede. Og der er en nede i vandet også. Der er noget, der også nogen. Kan du skyde med talboksen? Ja. Ej, de sidder en tak længere inde. Hvis okay. Du skyder en tak længere inde, så har jeg den. Og så nu. Wait, jeg er jeg står i zonen. Skynd dig, skynd dig! Jeg er ude i vandet! Skynd dig! Hvordan summer man ned? Hvordan summer man ned, når man... Hvordan summer man ned, når man er ude... Jeg har crash pads også. Hvordan summer man ned, når man er ude i vandet? Jeg bliver med at rydde op af. Det tror jeg ikke, man gør kun. Nå. Jeg tror bare, man... Nå. Det er okay. Det prøvede jeg meget på. Lige gang jeg sagde, nu så var det solen på, i ja. Det. Ja, det løb helt tøjende. Jeg løb helt andet. Jeg tror ikke, jeg har nogen mats. Okay. Bare ved solen, det kommer til at løbe for dig. Det er også derfor. Hvorhen er de her? Ej, de skyder launchpaddet! Nej, de er en bitch! Har I flere launchpads? Han kan lige chille lidt. Ja. Og så sætter vi en omba eller en bill måske. Jeg tror godt, han ved, hvad der skal ske. Det tror jeg også. Det var det første, han gjorde, bare smadrede launchpaddet. Det gider han ikke. Så, ja. Nope. Så er den boks, ikke? Åh, du har ikke meningen. Ej, der gik ikke i stykker. Op det. Men jeg står ikke her. Okay, vi klarer alle sammen på en gang. Vi står i hver jeres hjørne hernede. Ui, der ramte hans væg. Har vi ikke flyttet? Kom nu, drengeren. Vi timer den alle sammen, fordi så får vi... Okay. Alle sammen, hvad er vores hjørne, og så hopper vi. Okay. Ja. Oh shit! 3, 2, 1, go! Ej. Igen. Åh, nu kommer zonen. Line up. Yes, på sind. Okay, vi tager, jeg tror bare, vi tager bare her. Det er ikke langt fra. Vi skal lige længere ind i zonen. Ja, igen. Ramte om. Nej, men jeg ramte håndspanden. Nå. Tror vi, skal... Så en anden vinkel. Åh, oh, uuuuh! Oh, nice! Dominated, very nice! Det var
headshot. Oh. Jeg skal lige ind i replay og sige. Ah, det er vi nødt til. Get on! Så er det sgu. Åh, der kommer. Oj. Ah, den er ikke dum. Nej, jeg siger det lige. Very nice.